Hej, mit navn er Torben fra Webfronten. Så er det blevet tid til en opdatering af WordPress igen. Den hedder version 4.3 og er opkaldt efter jazzsangeren Billie Holiday. Der er ikke blot tale om lukning af diverse sikkerhedshuller i systemet, men der er også helt nye funktionaliteter, som kommer os alle sammen til glæde. Jeg har kigget lidt nærmere på de mest markante ændringer og giver dig her en lille smagsprøve, hvad det er, du kan se frem til. En af de mest markante tilføjelser i WordPress 4.3, det er nok formateringsgenveje. Og med formateringsgenveje, så kan du let formatere din tekst, mens du skriver, ved blot at indsætte et par tegn foran den tekst, du vil formatere. Det kan jeg prøve at vise her. For eksempel, hvis jeg vil lave et nyt blogindlæg, så skriver vi her, nyt indlæg i WordPress 4.3. Så hvis jeg vil lave en overskrift, så kunne jeg normalt bare skrive overskrift her, og så markere den, og så vælge overskriften her, for eksempel overskrift 2. Men jeg kunne også bare indsætte 2 havelåger eller nummersymboler, og så skrive overskrift 2 for overskrift 2, og så sige ny linje, så vil den automatisk lave det om til en overskrift 2. Hvis jeg sætter 3 havelåger og siger overskrift 3, så bliver det til en overskrift med overskrift 3 eller H3 og tilsvarende her H2. Det kan man gøre tilsvarende helt op til H6. Der er også andre formateringsgenveje, du kan bruge. Du kan for eksempel sætte citater ind, og det gør du ved at lave sådan en pil her, og så sige, dette er et citat, og så siger jeg ny linje, så formaterer den som en blok-quote eller citatblok. Du kan også lave punktopstilling. Det gør du for eksempel ved at sætte en stjerne, og så skrive dine ting her. Punkt 1, og så punkt 2 og så videre. Du kan også bruge en tankestreg. Den gør det samme. Hvis du nu gerne vil have lavet noget her, jeg gerne vil fortryde det, altså for eksempel nu vil jeg gerne skrive stjerne, det bliver jeg vil gerne bare skrive en stjerne, så trykker jeg på escape, så kommer den tilbage igen. Til sidst kan du også lave nummererede lister, og det gør du ved at sige for eksempel 1, punktum, så laver den automatisk en liste, liste 1, liste 2 og så videre. Igen kan du også bruge, i stedet for 1 punktum, så kan du skrive 1 og parentes, og så kommer den til det på den måde der. Og igen, du kan fortryde ved at trykke escape. Brugen af formateringsgenveje, den er især nyttig, hvis du skriver indlæg fra en tablet eller smartphone, men det kan også være nyttigt, når du bare vil kunne skrive uden at løfte fingeren fra tastaturet. Og du kan se flere tips til tastaturveje ved at klikke på spørgsmålstegnet i værktøjslinjen øverst her. Så klikker her, så får du vist de forskellige genveje, der er. Og det er dem her, jeg har nævnt for dig her. Med overskrift og punktopstilling. En anden forbedring i WordPress 4.3 er, at du kan indsætte et websted-ikon direkte fra tilpasseren. Et websted-ikon, det repræsenterer dit website i browserfaner. Det er for eksempel, som heroppe du kan se, at her står der bare et ikon for WordPress, her der er et ikon for bare et G. Men det hedder også farve-ikon. Det kan være lidt besværligt at sætte ind, men det er gjort meget nemmere på den her måde. Den måde du gør det på, det er ved at gå ind i tilpasseren, som du finder her under udseende tilpas. Nu forlader vi lige den her blogindlæg. Og så går du ind under webstedsidentitet, og så her har du muligheden for at indsætte et webstedsikon. Ikonet skal være kvadratisk, og det skal være mindst 512 pixels i højde og bredde. Jeg kan lige prøve at vise det her ved at tage et ikon her. Vælge ved det. Og så kan jeg allerede nu se, at det bliver vist heroppe i stappen her. Og så trykker vi igennem og ud i. Hvis vi så går ind på siden igen og refresher, så kommer det også til at vise heroppe. Det er nemt og hurtigt at gøre det på den måde.
En anden ting, der er blevet tilføjet i tilpasseren, er muligheden for at ændre i menuen på webstedet. Du kan selvfølgelig stadig oprette og redigere dine menuer på sædvanlig vis under udseende og menuer. Men ved at gøre det i tilpasseren, så har du mulighed for at se ændringer live. Og det gør du simpelthen ved at gå ind i tilpas, og så her er der kommer en ny menupunkt, der hedder menuer. Og så kan du vælge din hovedmenu, og så sige, nu vil jeg gerne enten lave om på billerum på rækkefølgen af blog og om os. Så trykker du bare den her herop, og det vil automatisk blive vist her. Men du har vel at mærke ikke gemt og udgivet ændringen, så det vil ikke kunne ses af andre end dig selv. Du kan også tilføje nye punkter selvfølgelig, og hvis du for eksempel tilføjer en ekstra side, så vil du sige, at jeg vil godt have den her side ind. Den kommer så ned fra neden, men jeg vil gerne have rykket den ind her. Så kommer den ind der, og det kan du se her. Der er alle mulige andre muligheder, men det er i hvert fald en nem mulighed for lige at se, om det er sådan her, du gerne vil have det til at se ud, inden du gemmer og udgiver. Den sidste forbedring ved WordPress 4.3, jeg vil nævne, det er, at der som standard bliver genereret bedre og mere sikre adgangskoder for nye brugere. Når du opretter en ny bruger på website eller redigerer en eksisterende bruger, bliver der automatisk genereret en sikker adgangskode for dig. Den kan du se her, hvis du trykker på vis adgangskode. Du kan se, det er ikke en speciel mundret adgangskode, og den er også vist, som den er stærk. Du har mulighed for at ændre den. Hvis du gør det, for eksempel bare skriver test, så vil du med det samme få at vide, at den er meget svag, og du har sågar heller ikke mulighed for at tilføje en ny bruger på den måde. Den vil simpelthen kun godkende det, hvis du har valgt et stærkt kodeord. I stedet for at modtage adgangskoder via e-mail, så får du nu en e-mail med et link til nulstilling af adgangskoden, og det er også et ekstra sikkerhedselement i den her opdatering. Udover de omtalte forbedringer, er der også justeret en række småting under motorhjelmen på WordPress, og det kan du læse mere om på WordPress egen hjemmeside.